kommet for at udvikle os. Det gør vi ved at møde udfordringerne og løse opgaverne i vores liv. De udfordringer, vi er født med, og de ressourcer og potentialer, vi har med os, kan man se i horoskopet. Horoskopet er et kort over psyken, et billede af, hvordan vi psykisk er sat sammen. Livet er ikke fastlagt skæbne, men fuldt af muligheder. Vores liv bestemmes af vores tanker, vores valg og vores handlinger. En astrologisamtale kan hjælpe dig på rette vej i din udvikling. Inden for astrologien er der, ligesom inden for alle fagområder, mange retninger. Jeg har specialiseret mig i vocation, det vil sige, at jeg hjælper folk med at finde deres kald. Det vil sige, det er livsområdet, hvor man bedst kan udfolde sine potentialer. Jeg har også specialiseret mig i psykologisk udvikling og åndelig udvikling, spiritualitet. I horoskopet står det hele, dine udfordringer og dine potentialer. Brug dem, realiser dig selv. Hvis du ikke prøver, så er det svært at få et godt liv. Når du prøver, udvikler du dig, og så er du i harmoni med universet. For alt udvikler sig. Det er en grundlæggende kosmisk lov.